Hello YouTube, what's up? Little MTW today, like always. Umbrella Armory upgrades, Vortex, sponsorship by Astro, sponsored by these nuts and the green GNGs. It works very nice, very good, very professional. Yeah. Hvad? Ja? Han er død. Okay. Oh, nede ved spawn. Der er en, der snyder nede midt. Oppe i hus.
Nice try. Holy shit, I hope you drop it. Oh, fuck. That's fucking insane though. Niklas! Hjælp! Oh, dude, if you hadn't dropped it like this, I hadn't heard you. Huh? Not at all. Yeah, it's neat. But it's a nice try, man. Han er død derude. Død op, sniper. Nej, det ved jeg ikke, 2 skytter. Nej, det har jeg ikke. Den sad godt. Jeg vil gerne have et andet sted at stå. En død midt. Hey! Teammate, gutter! I havde skudt det bag legehus, ikke? Fang! Godt skud! Kom så. Der er to. Stå bare ved. Så fik han. Så den ene død. Der er en til. Ja, det er en lille opdag på pladen op. Ja. Hvis jeg pusher herover, så burde jeg kunne se noget. Jeg prøver at pushe her.
Er I med på at komme videre? Er vi alle med? Så gå med. Vi løber over til hvid. Teammate! Okay, nu skal I løbes over. Fuck you! Jeg gider ikke mere.